mest sandsynlige udgang lige nu er, at VK-regeringen laver en aftale med Dansk Folkeparti, og hvis man lytter til de signaler, de radikale sender, så er der en mulighed for, at de kommer med. Det tror jeg er det mest sandsynlige. Så kan de også få en bred aftale, og det er jo sket med bankpakken, som i dag med trafikplanen, at der kommer en rigtig stor bred aftale. Så tror jeg, at Så det er politik, det der? Jo. Men du startede med at sige, at Torben Knægt og Villy Søndags sigtekorn var... Nej, det er noget lort. Det ved jeg godt. Det er det. Eller politik. Nu er du klar til at Du er hjælpe bare mig. forsigtig, du er. Vil du selv tage med? Nej, men du skal være forsigtig. Bliver du godt lade mig optage nu så? Så du lige kan hjælpe mig også. Så det er i virkeligheden lidt mere klassisk for venstrepolitik, end vi har set længe fra både Venstre og Socialdemokraterne.